Søren Havn Fagspøl. Så er vi igen. Nu er vi igen. Nu er vi ikke på Stenbroen mere. Nej, nu er vi på græsplænen. På græsplænen? Hvad skal man sige? Ikke? Ja. Er du her for at spille fodbold, eller er du rockstjerne, eller hvad er du laver ja, her? Men vi har lige været ude at spille vores Circus Sumarum sidste forestilling i København. Og det er jo også Muskelfindfonden, så vi ligesom er med i Muskelfindfonden familien, så vi er blevet inviteret her til Grøn Koncert. Aha. Inden vi drager til Aarhus med Circus. Så det er en slags afterparty, I har her? En lille smule afterparty, afslutningsfest i København, ja. Vi har interviewet ham der, Jakob Haugaard, et par gange der. Ja. Han virker som om, det er verdens flinkeste mand. Ja. Hvis nu du kan koncentrere dig rigtig meget, kan du så ikke sige et eller andet rigtig skidt om ham? Kan du det? Nej, det kan jeg ikke. Det er muligt. Fordi altså, ja, den første spillefilm, jeg overhovedet lavede, det var med Jakob, da vi lavede Jydekompaniet 1. Der var, ja. Så jeg kan ikke sige noget skidt om ham. Nej. Han er verdens flinkeste mand, der ja. Det er Bamse også. Kan du hilse Bamse, hvis du møder? Det kan to, jeg skal gøre, ja. Men jeg kan også måske sige en hilsen fra ham. Altså gennem mig, så har jeg... Hej, hej og have det godt alle sammen. Ja. Lytter Bamse til Vesterbro Rock Radio? Tror du det? Nej, jeg tror ikke, han lytter til radio. Han ved ikke, hvad radio er. Det ved han ikke. Nej. Nej. Så må du lige have fat i Bamse. Jeg har fortalt ham om det. Tak for interviewet. Ja, selv tak. Han har faktisk en god grønkoncert. I lige måde.